Post Danmark rundt opgaven, der er vi som det første spørgsmål fået for en kort markedsbeskrivelse af Post Danmark, og hør nu en kort beskrivelse af eventet Post Danmark rundt. En kort markedsbeskrivelse, der skal man se på styrker og fordele i produktet, og der er ikke så mange fordele ved produktet længere, fordi den teknologiske udvikling har taget hånd. Men dog kan man sige, at Post Danmark jo stadig er godt etablerende på den største markedsandel, de nu har. Og virksomhedens egen position, de er jo markedsledere, det er der ingen tvivl om. Så derfra vil man sige, at de har god markedsandel også. En beskrivelse af efterspørgselsforholdene. Efterspørgselsforholdene, de er jo begyndt at gå nedad, fordi at vi har fået den teknologiske udvikling. Og konkurrenceforholdet på markedet, det er jo teknologien, der går ud og udfordrer. Og så har de andre selskaber, de er der heller ikke så meget mere. Og så den forventede størrelse på markedet, det er det samme. Der er ikke nogen forventet størrelse. Den falder, den er degraderende. Og så har vi målsætning for kampagnen. Det er der jo. Det er derfor, jeg sagde mange små klip. Ja, lad os stoppe den her. Jamen, målsætningen for denne kampagne, det er jo, at Post Danmark gerne vil bibeholde deres markedsposition som markedsleder. Udover det vil de gerne promovere sig selv. Og endnu et grundlag bag det her, det er jo, at de gerne vil holde sig ind i forbrugerens bevidsthed. Og det kan de gøre det gør de ved hjælp af den her event. Okay, opgave 3. Virksomhedens målgruppe, det er hovedsageligt ældre mennesker og mest kvinder. Og så er sponsoraktiviteten, altså det her cykelløb, det er 25-årige og til 40-årige mænd, Som er målgruppen. Yes. I opgave 4, der kommer vi med et alternativ til den her sponsoraktivitet, og vores bud, det lyder på... Jamen, det lyder på, at man kunne sætte stickers op på taxierne, for at kunne komme ud med et budskab om PostNord. Og det her med Danmark rundt, ligesom løbet, eller cykelløbet, det går ud på.